I 2030 vil Danmark mangle 19.000 IT-specialister. På Institut for Datalogi ved Aarhus Universitet, der har vi faktisk to uddannelser, der uddanner dig på højeste niveau. Datalogi og IT. Som datalog kan du eksempelvis udvikle fremtidens sikre betalingsformer, eller blive arkitekten bag nye sociale medier. Som IT-produktudvikler kan du arbejde som interaktionsdesigner, og være med til at udtænke og designe fremtidens digitale løsninger. På datalogi arbejder du med cybersecurity, big data, systemudvikling og software design. På ETS uddannelsen handler det om produktudvikling, interaktionsteknologier og design. Undervisningen på datalogi består blandt andet af kryptologi, algoritmik, programmering og masser af matematik. På it uddannelsen har du fag inden for softwareudvikling, design og konstruktion af fysiske prototyper. Står du spørgsmål, så har du ringe eller skrive til os i studievejledningen, og så sidder jeg klar til at hjælpe dig.